Vi står ude ved Toms chokoladefabrik, hvor vi har fået vores største opgave nogensinde. Vi har fået til opgave at renovere mere end 30.000 kvadratmeter tagpaptag. Toms kontaktede os, fordi at deres tag var hårdt nedbrudt af alger, mos og lav. Og derudover, som I kan se her i randerne, så ligger granulatet altså helt løst. Problemet her er, at det her granulats funktion, det er at beskytte bitumen i tagpap. Så når granulatet det ryger af, jamen så står bitumen altså helt åben og bliver angrebet af solens UV-stråler. Når det bliver angrebet, så åbner samlingerne sig, og derfor så er der mulighed for, at vandet kan komme ind i konstruktionen og forårsage langt større problemer. Vores løsning til problemet er vores unikke tagmembran, som hverken angribes af mos, alger eller lav. Derudover så er den også resistent over for UV, det vil sige, at den bliver ikke nedbrudt af solen. Membranen den påføres i flydende stand. Det betyder også, at vi nemt kan komme ind mellem samlingerne ved ovenlysvinduerne og de forskellige rørsamlinger på de i alt 30.000 kvadratmeter, som hele projektet fordeler sig over. Når membranen er hærdet op, så ser du en komplet membran uden nogen samlinger. Det vil sige ingen steder, hvor vandet det kan trænge ind. Membranen har en enorm elasticitet, som gør, at den kan arbejde helt ned til minus 40 grader og op til 80 grader. Membranen bliver ikke nedbrudt af solen, og hverken alger, mos eller lav kan sætte sine rødder i membranen. Så der er tale om en langt mere beskyttende overflade. I stedet for at absorbere solens energi, så reflekterer den hvide membran over 90% af solens stråler. Det gør, at vi oplever omkring 35 grader på den hvide membran, mens ude på tagpappen kommer vi helt op omkring 70-80 grader på en varm sommerdag. Det gør også, at det lige pludselig bliver langt billigere at nedkøle selve bygningen.